honningmelon. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke god. Honningmelon. Ja, det er ikke så lækkert. Jeg synes, det smager okay, men jeg kan bedre lide vandmeloner. Hvis du godt er vandmeloner, dem kan man faktisk, dem, når man spiser dem, så er det faktisk, så den der smager det faktisk fra ens lugt, den smager faktisk ikke af noget. Det tror jeg, har hørt før. Det har jeg aldrig hørt, at det der smag fra en vandmelon, det kan man faktisk ikke smage med lugter. Åh. Oh. Så en vandmelon smager faktisk ikke af noget rigtigt. Nyttig info. Ja, det er faktisk god information. Så ved man det. Det var med for otte børneprogrammer for dengang man selv var lille. Altså, det er de her børneprogrammer, der er her nu, det lærer man ikke noget mere. Jo. Meget lidt. Man lærer at være pervers. Ja, yeah, jeg kan godt lide, at en af børneprogrammerne, der har de den der sang, den der med, jeg har lavet damer. Det er sådan en sang sender man ikke til børn. Du mener ikke, har de det seriøst? Altså, jeg har ikke selv hørt det, men... Altså, de gjorde det på ramme chance, så gav det en sang, så det var den der, jeg har lavet damer, sådan. Men sådan skal man ikke vise til små børn. Jamen, det er fordi, de forstår de jo godt alle sammen. Men det var sådan... Ej, det mener de bare ikke. Det er altså lidt slemt. Det er ret slemt. Det er sådan virkelig... Især fordi det er en dårlig sang. Nu får jeg hate. Altså, jeg har ikke engang hørt sangen, men jeg kan allerede sige nu, at bare alene baseret på de lyrics, der er, at den lyder ikke til at være særlig god. Den er heller ikke super god. Nu får vi en masse hate, fordi jeg lige har sagt, at en sang er dårlig, som jeg ikke har hørt. Jeg kan bare generelt bare give danske sange. Bare alle de der danske kunstnere, de der Medina og Rasmus Seebach og de der. Jeg kan ikke lide dem. Jeg synes, de er dårlige. Jeg ved ikke, om det er Rasmus Seebach. Jeg kan aldrig tage det navn seriøst. Rasmus Seebach. Har jeg aldrig nogensinde sagt det før? Så tror jeg, men det lyder bare så dumt. Jamen, sådan lyder hans navn. Lyder som Seebach. Rasmus Seebach. Det lyder bare så useriøst. Det er det også. Jeg har plantet to træer og to æbler. Jeg kan ikke lide, jeg faktisk har fundet ud af at lave den der skraldespand mega kompakt den her gang. Den jeg lavede sidste gang var rigtig elendig i forhold til den her. Men eneste, jeg tror bare ikke, den kan lukke ordentligt. Det skal jeg så lige huske. Jeg synes, det var fedt, at vi var skavejende om, hvis vi lavede en skraldespand på Lomsens mund. Og så smukt den kastede det op. Det kunne være sejt. Det kunne faktisk være ret sjovt, men det havde bare set fucked up ud. Ja, nu har vi jo også, hvad det hedder. Nu har vi... Nu er den lavet og det. Ja, præcis. Nu har vi også seng foran og muligt jo. Det er sjovt, at æbler er så sjældne. Hvorfor er de det? Det ved jeg egentlig, ikke? Vel, bare fordi så man ikke bare får millioner af dem. Det kunne da ikke være ret. Det kunne være lidt kedeligt, hvis det bare var så nemt at få dem. Ja, det er rigtigt. Ah! Så fast! What? Oh. Jeg lyder som Michael Rosen. Fuck. Det var ikke sjovt, det der sviske. Jo, det var. Nej. Jeg skulle plante et træ, så kunne jeg i stedet fortælle dig mere græs. Sviske. Nu vil jeg gå og skraldespand. Hvorfor planter du et træ? Hvorfor kan jeg gå op med kisten? Kisten? Ved du hvorfor? Fordi du stod stadig udenfor hos mig. Jeg tror den fejler lidt. Ja, så du laggede lidt. Så du stod sådan mega langt væk fremme, sådan, what? Jeg stod og kiggede på det, sådan, hvad laver du, svisk? Du stod sådan og gloede på et træ, sådan. Er det ikke en dummy, det var at stå og glo på et træ? Det kommer ikke rigtig til at gøre så meget. Nej! Det er fjollet, du skal ikke stå og kigge på et træ. Pas på, ellers så kigger træet på dig. Nå, ja, det skal man passe på med. Det skete før.
Er det? Ja, der er folk, der blev voldtaget på grund af, at tre kiggede på dem. Ah! Ja? Skræm. Det er en sand historie. Det er så må det faktisk godt være sandt. At nogen blev voldtaget af tre? Jeg tror, folk tror, vi tog. Hvordan skulle folk blive voldtaget af et træ? Nej. Hvem mindre det er en mand, der står inde i træet? Eller en mand, der ser ud som et træ. Det var det, jeg mente! Åh! Hvad er det, jeg mente? Undskyld! Prøv at se! Kom! Hvad laver du? Jeg laver ævler. Jeg smadrer crafting table. Nej. Det kunne være sjovt, hvis jeg gjorde. Hvor mange æbler har du? Jeg mangler min tredje. Ævle. Okay. Ævle. Æble. Ja, nemlig æble. Det er der ikke nogen, der har lyst til at vide, hvorfor vi siger det. Æble. Det er en gammel insider joke. Det er meget æblet. Okay, hvor mange gule æbler har du? En. Så får du en, for så har vi begge to. Åh, har vi ikke flere? Vi har flere. Giv mig. Jeg har ikke flere. Hvorfor? Giv mig, eller jeg smider det, eller jeg smider diamant ud. Det tør du ikke. Er du klar? Det tør ikke. Er du klar, Svisk? Må jeg se. Hvor er jeg henne? Er du klar til at smide diamant ud? Ja. Se. Jeg prøver at se, hvad jeg kunne gøre, om jeg bare lige kunne snyde dig. Ashley! Oh. Jeg er nemlig rigtig klog. Jo! Jeg føler mig som en troll. Du er en troll. Og jeg tror også, at jeg har kommet til den her gigatræer. Hvilket? Åh, der er kommet en af de der giganter der, de der ekstremt store. Ja. Åh, de tager så lang tid at fjerne. Mm. Sviske, du lod døren til udenfor stå åben, så alle monster kunne komme og rape mig. Undskyld. Jamen, så bare står der helt uskyldigt derinde og bare står og glor og bare sådan, hej, hvad sker der mon her? Og så bliver det bare rapet zombie og sådan noget. Sjov. Nej, sjov. Jeg sagde sov. Sagde du sov? Jeg skal sove. Nej. Er du så sov uendeligt? Nej. Er du så morderisk, Svenske? Jeg er så venlig. Synes du ikke, vi skal smide for chokoladesvær og chokoladepikker? Jo, de skal ud i skralderen. Hvad med de der stensvær? Skal de også ud, fordi vi har rigtig meget jern? Vi kan ikke bruge det til noget mere. Så vi kan ikke bruge det. Vi har så meget jern, at der er ingen grund til, at nogen sådan har lavet noget sten igen. Ja, det er også det. Det er så steneren. Det er steneren. Det er så meget ud af moden, end det jern, der bruger. Steneren. Så smider vi det væk. Fuck, hvor har vi god humor, mand. Åh, steneren. Jeg har en sten og en humor. Ja, du lavede sten. Jeg kan ikke lide en af det. Sviske, det er slemt, det der. Så. Men fuck, vi har fundet meget i dag. Vi har fundet rigtig meget. Og jeg går lige samtidig med, at solen er ved at gå ned i det her Minecraft-spil. I den her omgang, så tror jeg også, at vi efterhånden nok ikke har så meget mere tilbage for i dag. Nej, nemlig. Jeg kan også godt mærke, at jeg er blevet træt, og jeg skal til eksamen i morgen, så. Ja, så I skal alle sammen lige ønske ham held og lykke, ikke? Tak. Bortset fra på det her tidspunkt, at den her video er oppe, er jeg nok færdig med eksamen, så. Ej, hvor er der nogen, der slog mig? Jeg er sandsynligvis nok færdig allerede der, så de kan stadig ønske ham held og lykke. Ja. Men er det ikke lidt, er det ikke dårlig held, at når man, ja okay, så jeg kan se, hvis man bliver ønsket held og lykke efter man er færdig, så kan det vel ikke være dårlig held, fordi så er man færdig. Da man køber det lige i en indgjæde. Den skal ikke smadre det der.
Jeg kan lige kun kigge på mig. Jeg skød den på, i fjæset. Og så faldt... Fisk, der er helt mange æbler her. Jeg har fået 2 æbler indtil videre, og der falder et æble mere ned nu. Fuck, jeg kan godt sætte et æble derovre. Kom ned, æble! Au, au, au! Jeg kan godt lide, at bare... Kom ned, æble, bare begynder at smadre dig. Nej! Min kæreste, jeg vold. Det er godt. Jeg tror også, at Minecraft-video ville være lidt trist, hvis I begge sad og så sagde, ah, min kæreste, så nu skal vi selv muligt søde ting til hinanden i hele videoen. Altså, så vil det ikke være sjovt. Nej, nemlig. Det ville faktisk være lidt trist, hvis folk faktisk lavede sådan nogle videoer sammen. Ja. Vi bare sad og tilbedt hinanden og... Eller forbudt hinanden og alle mulige videoer, så det må godt være kedeligt at høre på i længden. Enig. At vil du få en masse de der arbejdsudpar? Ah, det har vi så allerede. Det sjove er, at det har vi allerede nu. Det har vi allerede. Nej, hold op! Hold op, du er ikke det, jeg mener. Jeg mener som, vi får allerede det at vide, ikke som vi er det allerede. Hold op, hold op, hold op, hold op, hold op, hold op, hold op. Nej! Jeg kan ikke lide det, æble ligger stadig op. Get down, motherfucker, og burn! Der er en mini-træ. Jeg skyder den. Så har du træet. Au. Jeg hørte, du blev... LOL! Oh my god, hvor fedt! Sviske, nå, vil du se noget mega awesome? 2 sekunder. Nej, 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 det skal gå hurtigt. Åh. Oh. Det er ikke 2 sekunder, prøv så, prøv så, prøv så, prøv så, prøv så, prøv så. What? Se, nu ligger vi en masse pile der. Se, nu er der en masse pile. Ja. Ja, syske, der er en masse pile. Er du klar? Er du klar? Skal vi passe på, fordi det... Fuck! Hvor har du fundet på det? Hvad? Hvordan jeg har fundet på det? Ja. Jamen, jeg skød efter den for sjov på, hvor som jeg kunne tage den der, og jeg skød sådan efter den, bare sådan rage, sådan, giv mig det æble! Og så... Fuck, det så virkelig sejt ud! Og så opdagede jeg pludselig det der, sådan, fuck, det ser egentlig nice ud. Så mega sejt ud! Ved du, hvad du også kan gøre? Jeg er fascineret og sådan noget. Ved du, hvad du også kan gøre? Fedt ud. Vil du se noget andet sejt, man kunne gøre? Nej, men ellers skal jeg. Hvad gjorde du? Og det andet sejr, man kunne gøre, ikke? Det var, at man skyder lidt fast til et stykke TNT. Fuck, så vil jeg flyve med så flyver det bare. Til gengæld er det så bare lige én ting. Det koster et stykke dynamit at lave. Skal vi gøre det? For sjov. Bare nu. Vi kan godt prøve at gøre det nu. Jeg har allerede én gunpowder. Okay. Okay, godt. Så vi skal bare bruge 5 gunpowder. Jeg skal lige hente 4 sand. Okay. Men ja, der er nok gunpowder inde i, så vi kan lige bruge det. Det er lidt trist, at vi bruger et helt gunpowder bare på det. Hvis det gør, at man godt kunne det der med pilen i forvejen. Ja, men jeg har aldrig sådan tænkt på bare, at du kunne gøre det sådan, da det er faktisk ret nice ud. Så mega fedt ud. Gør vi det snart, og laver en ny... Dunk, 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 dunk. Dunk, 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 dunk. Ups, sådan der. Nu har vi en TNT. Oink, oink. Og vi skal lige have en... Er der ikke flere flint? Er det ikke? Sviske, har du taget alle flintene? Nej, jeg har ikke taget nogen flint. Jeg mener, at hvorfor jeg taget, hvis der er nogen flint. Oh, wait a second. Nu skal jeg lige... Fordi det brugte jeg alle sammen til at lave fjer med fail. Pil med. Jeg brugte ikke til at lave fjer med. For vi skal bare bruge en enkelt en, faktisk, til... Sviske. Hvad? Du ødelagde gulvet. Ups. Hvad har du at sige til forsvar? Du har lige ødelagt vores gulv. Upsi. Jeg kan lige lægge, at du bare gravel ned i gulvet i stedet for. Så skal vi bruge en skovl. Oh. Mest, jeg har allerede 3. Det er nok. Og går jeg over og giver til træerne. Nå, der kan falde nogle ævler. Det er allerede nok en til at vide. Ævler! Skal vi lige have... Jeg kan lige have fundet mega mange af de der træer, men der er ikke blevet fundet nogle ævler. Ævl? Jeg har 3 ævler. Åh... Oh. 3 ævl.
Sisk, Sisk, hvor mange pile har du nu? Jeg har 55. Sisk, hvilken vej skal de der pile så blive skudt hen? Det ved jeg faktisk ikke. Den vej der, så vi kan samle dem op igen. Ja. Yeah. Okay, så gør vi. Så ligger vi den hernede. Skal den bare springe hul, eller? Ja, det er så specielt. Så gør vi det. Så er det sådan en finale, indtil vi stopper. Okay, så skyder vi bare på siden her, at den ikke går for tæt på. Jeg har nogle bue. Så skal vi lave en til deres væske. Er det ikke for sent nu? Nej, det er hurtigt. Jeg kan lige nu ramme mit siden på det. Hold op. Okay, jeg laver en nu så. Du kan godt huske, hvad man gør, ikke? Ja. Godt, det skal du også huske. Og tør du stå ind foran, når den skyder af? Hvad? Hvorfor er der en zombie, der er ved at dø herinde ved siden af os? Hvad? Der står en zombie sådan, ej. Sådan tæt på vores, lige ved siden af vores hus. Jeg tror, der er en zombie herinde på den anden side af væggen eller sådan noget. Ja, hvor skal du tro den? Det var faktisk lidt skræmmende. Den står sådan, ej. Man kan gerne pile på det TNT'en. Hvad for noget? Må jeg gerne skyde nogle pile på den? Ja. Og husk ikke at gå for tæt på, for så sidder det fast. Så tager du den lige pludselig. Oh. Gjorde du ikke vel? Nej. Godt. Godt! Okay. Legend of Zelda. Okay. Jeg synes, vi er meget forsvinder pilene. Jamen, de ligger så opad. Oh. Eller? Jeg tror, at din forsvandt. Har du kommet til at samle dem op? Mm-mm. Jeg tror, du har samlet nogle af dem op. Nej, jeg samlede kun 10 op der. Underligt. Måske holder de ikke ret lang tid. Nej, det tror jeg heller ikke. Fisk, kom her. Ikke den vej, ikke den der. Kom her, hop, herover. Vi skyder den på her, for så rammer den væggen her, så kan vi samle op igen. Oh. Er du klar? Det er virkelig dumt. Åh, det bliver fedt at så se, at jeg tror ikke, det er nok pile nu. Okay, er du klar? Ja. Skyd den. Lord, what? Jeg skal se. Hvor nu de er? De valgte at falde af. De har ændret, hvordan det virker. Før i tiden kunne du gøre det, så sprang de væk. Jeg tror, vi skulle have lagt den på en anden blok, så de kunne fløje i stedet for. Ja. Det må vi nok få i dag. Vi er begge to trætte, som I nok kan høre. Så ja, tak for at I så med. Og ja. På gensyn. Ja, på gensyn. Vi håber, I kan lide de her. Og jeg ved ikke, at vi har haft rimelig mange, der kan lide dem, så det er rigtig, rigtig fedt. Det kan vi rigtig godt lide. Så kom, Svisk. Jan. Jan. Åh. Jeg kommer. Åh. Nu. Åh. Så kan du sige farvel. Jeg skal sige godnat. Kan du sige farvel? Ja. Og bare roligt, det er ikke farvel som i... Nå, nu er vi ikke flere. Det er farvel som i... Hej hej for denne gang. Farvel. Ups. Det gjorde du bare ikke. Jeg gør lige din reaktion. Det gjorde du bare ikke, sådan. Det var mega godt. Ses, folkens.